En gang om ugen får flere og flere svineproducenter besøg af et af CR Foderservice mobile blandeanlæg. CR Foderservice er svineproducentens alternativ til fabriksfremstillet foder eller investering i eget male-blandeanlæg. Siden starten i 2010 er markedsområdet udvidet til Fyn, Østdanmark og det østlige Jylland. Konceptet bag CR Foderservice er, at landmanden kan blive hjemmeblander og bruge egne råvarer, såsom korn, hestebønner osv. Derved spares behandlingsomkostninger og transport af korn. Når chaufføren kommer til råvarelageret, finder han kundens blandingsoversigt på anlæggets computer. På ordresedlen kan han se, hvilken blanding der skal produceres og hvilken silo det skal blæses i. Efter indsugning af hver råvare kvitteres automatisk på computeren. Det betyder, at varen altid bliver blandet korrekt op. CR Foderservice tager også prøver undervejs i blandingsprocessen for at sikre den rigtige formalingsgrad, som er vigtig i forhold til grisens sundhed og tilvækst. Når chaufføren er færdig med blanding af foder, kører han til siloen for den pågældende fodertype. Chaufføren påmonterer blæseslange og er klar til aflæsning. Der aflæses op til 40 tons per time. Efter aflæsning udskrives produktionsseddel med de nøjagtige mængder af råvarer, som er brugt i blandingen, samt den tid, som er brugt til forarbejdning og aflæsning. Du kan derfor præcist se, hvor meget foder du har fået leveret, og hvilke råvarer, der er anvendt til produktionen. CR Foderservice er nu færdig med denne uges produktion og kører videre til næste landmand i området. Har du fokus på økonomi og sundhed i din besætning, og vil du gerne anvende dit eget korn og selv disponere dine råvarer, så du har fuld gennemsigtighed med, hvad du fodrer dine dyr med, så lad CR Foderservice blande dit foder. Du sørger for råvarer og recepter, så klarer vi resten.